Der er Game Week i Fisketorvet den 11. til 20. oktober. Her er 3 gode grunde til, at du skal op af gamerstolen. Nintendo kommer med deres helt nye hyped partygame, Super Mario Party Jamboree, der har release den 17.10. Så kommer dyst mod nogle andre gamere og hive noget lækkert merch med hjem. Ikke mere saftevand nu, skal du have drukket 1 liter eller sådan noget. Weekenderne er nogle gange lidt lange, så hvis du trænger til at komme ud, selvom det nok regner, så tag til Game Week i Fisketorvet. Der er noget for alle aldre og forældre, og du kan helt sikkert finde mig i arkadeafdelingen. Piger skal I se far slå verdensrekorden i Bubble Bobble. Skal I det? Stop, det er politiet. Kom til Game Week 2024 på Fisketorvet, hvor politiets online-patrulje har en stand. Og så skal du få en snak om online-sikkerhed eller udfordring til S2. Vi er klar. Har du set min søvs? Var det ikke nok til at join Fisketorvets IRL Gaming Lobby, så sving forbi Fisketorvet på de her socials. Der er mange flere gode årsager. Alle sammen den 11. til 20. oktober i Fisketorvet.